Goddag igen. Hej og velkommen til. Nu skal vi se den tredje startgruppe i forbundsmesterskaberne, som er faktisk det indledende til DM. Vi springer ud i det. Første mand er Jeppe Mikkelsen fra SPD. Han laver en meget lang dobstrakt og en flot lukket for fuld. Han får lavet en grim whip. Ja. Må man sige. Det var fandme en grim whip, men det fandme også en svær øvelse. Helt vildt. Han har hænderne på tilløbet i sit arabspring. Han får ikke rigtig armene op i afsættet til dobstrakt, og det gør den meget lang. Flot. Lukket for fuld. Flotte fodled. Grim whip og lav fuld. Men den er der. Og vi ved, at han trykker på med den sværhed her for at få nogle af de VM-point, der også er på spil, som nævnt tidligere. Han kæmper hårdt for at komme med til senior-VM. Yes. Oscar Post har været ude med en skade. Er lige så stille på vej tilbage. Det er i hvert fald en nydelig øvelse, det her. Ja. Et sikkert straight pass, ja, som det ville være i gamle dage. Nu er det bare en sikker øvelse. Nu er det bare en sikker øvelse. Så jeg lige... Ja, jeg skulle lige sige, der er en udlukning på dobbelthoften. Og det ser vi altså næsten aldrig. Så Rasmus flot. Gorte Sørensen. Arab og lukket fuld fuld. Dobbelthoftetransen. Lidt høj web ud af. Og en fuld en hofte. Puh, det var også svært. Det er sgu vildt, det der. Ja. Den er lidt grim, den fuld fuld her. Der er nogle fodled, der hænger lidt. Rammer den godt, for det er svært at springe at komme ud af. Ja. Det er det her også. Lille udløbning på, men strakt land. Og så en fuld en hofte. Der lige er rundt. Der kniver lidt i stilen, men det er jo fordi den er presset. Men fedt. Fed øvelse, fed øvelse. Simon Bosdal. Skal ud af en dobbeltstrakt. Og nok ned til noget med en tre gange rundt. Ja. Det var del med godt stået. Det er imponerende, hvor god han er blevet til at stå i de tripler der. Det er altså virkelig svært at stå en lidt presset trippelhofte. Fuldstændig roligt, skal jeg hilse at sige. Men det har han godt nok mestret. Det er ikke fordi websene heller var helt smooth. Det er ikke kanon godt dernede af, men den er der. Han ved bare lige præcis, hvor han er. Landingsstillet kom ud lidt tidligt. Simon Kirk. Skal ved, at han også lidt langt og bestrakt. Ui, det blev tæt. Han kommer tæt, og han ved det. Ja. Men kommer ned på stængerne. Skal se her. Jeg kommer nok til at rejse op lidt, ja, lidt tidligt i afsættet til obstrakten. Den er noget lang. Kommer godt ind til gengæld. Så en redningskrans af en dobbelt løb. Ja. Men udmærket. Og et godt hold. Ny mand i gamet. Yes. Han får desværre lavet de første whips til de hurtige, og de sidste whips til de langsomme. Det er lidt nemmere at gøre det omvendt, hvis man skal ned til stort slutspring. Men jeg tror lige, det løber lidt fra ham der. Yep. Og han får lavet en stræk baglænder til at slutte af med. Ja. Som ikke overroterer. Der er god stil på. Yes. En solid, sikker landing. Ja. Han ville nok gerne have haft lidt mere på, men... Skal vi se Frederik Skåning Jørgensen. SPD. En dobbeltstrækt. Rammer det rigtig godt. Og der har vi den lukkede Miller, der bare har set mega god ud på det sidste for ham. Jeg har jo set, at han begyndte at træne strækt Miller derhjemme også. Ja, den er der i... Der kan ikke gå lang tid, før den kommer med i konkurrence. Den er i pejsen. Super, super god til lige at presse benene ind, og så lave webben ud af dobbeltstrækten. Benene ligger lidt for skudt. Ja. Det er nok derfor, han begynder at træne dobbeltstrækt. Ja. Det er nok nemmere end bare at lave den lukket. Ja, det er i hvert fald pænere. En fed øvelse. Emil Læsø fra Ollerup. I gulddragt og fart på. Masser af fart på. Måske også lidt dobbelt præsentation. Ja. Måske også lidt for meget fart på til at han helt kunne styre det. Ja, er det en dobbeltstrækt? Nej. Jeg ved ikke lige, hvad dommerne siger til den. Det handler jo meget om hoftevinklen. Man kan godt nogle gange blive snydt. Alexander Bredvig. Lidt krøllet fuld ind. Dobbelt strækt og sådan lukket fuld ind. Og det blev lidt kort. Alexander, desværre. Han hænger lige i haserne. Så er lige en på fisketur der. Fanger en laks i dobbelt strækten. Sebastian Bros. Laks. Ja. Men svær øvelse. Ja.
Det er det altid, når vi ser tre dobler i en øvelse. Hvis man vejer. Rolig whips. Til en stor dobbeltlukket. Skal lige ned og have fradraget. Ja. Der, han fik nok ikke lige memoen om, hvad det koster. Ellers så, så tror jeg, at jeg havde lavet være med at røre ved den væg. Fordi det svarer altså til at træde ud på gulvet. Han skulle nok ikke helt have lavet det spring. Jeg tror, han havde drømt om, det skulle være en dobbeltdragt. Måske. Nu må vi se. Søren Knudsen. Dobbeltstrækt. Lidt lang. Ja. Han får kæmpet sig ned til slutspring. Den er nok lidt ny. Den ser ny ud. Ja. Og transen her, han får virkelig bøjet benene meget. Den er heller ikke i nærheden af at være overroteret. Vil jeg sige. Nej. Der er masser af arbejde på. Godt overlevet. Det skal nok gå. Jeppe Mikkelsen. Flot dragt ved fuld. Enormt flot. Presser sin whip helt ind. Og en triple. Meget, meget presset, men alligevel ikke presset triple. Den er ikke køn, men den er god. Det er ikke lykkedes mig endnu at finde en triple, hvor han ikke kan komme rundt. Får lige en høj whip der ud af whip helen. Og så sætter han ellers bare afterburner på. Og så bredest, altså i bredeste knæ i byen. Ja, jeg skulle helst sige, at dengang jeg lavede triple, så kunne jeg tage knæene lige så langt ud af vilde, der kunne jeg fandme ikke rotere så hurtigt. Oscar Post, rolige whips. Nå, for fuld. Lille ballet i landingen. Det er selvfølgelig også mange spring, man kommer bagefter. Ej, det kan godt være svært at lige styre den landing, når man laver fem whip-flik ned til et slutspring. Især når man er vant til, som han er, at køre ud af en dobbelt først. Ja. Så har man ikke så meget fart på der. Men han er på vej tilbage. Det er fedt at se. Glæder os til at se mere. Rasmus Gorte. Ud af en lukket full in. En stræk baglænder. Ned til en dobbelt lukket. Yes. Araber lukket full in. Jeg kunne ikke forestille mig noget værre. Nej, det tror jeg også, jeg havde undgået fejl i verden. Han kommer lidt for langt ind faktisk, så får en lav whip, der gør flikflakken presset, og så er der altså ikke kraft nok til at sætte en dobbelt på midten. Så han omrokerer lige, og så kommer ned til et slutspring. Ja, han får det reddet godt. Ja. Som en Bosdal. Skal ud af den strak for fuld, han begyndte at lave for nylig. Ui! Han får godt nok lavet nogle krøllebølle whips, ja, efter den fuld. Ja. Han får ikke rigtig strukket sig ud og givet sig tid. Men lad os prøve at se her. Ja. Han bliver jo lidt presset af, at fulden ikke har helt nok overskud. Ja. Det er jo også et svært spring at køre ud af. Men jeg bliver reddet af, at triple til gengæld er et meget nemt spring for ham. Og han holder hænderne til sig. Yes. Det er flot. Simon Kirk. Hurtige whips. Arh, fart. Og en lukket fuld. Yes. Lidt mere rolig landing. Han del med at lave hurtige whips, ja, skal jeg love for. Han er også god til at bøje hoften, i stedet for at bøje benene. Det stikker lige af til sidst. Jeg tror næsten, det redder ham lidt, at han får en langsom flikflak, så han kan lave en stille og rolig fuld og en rolig landing. Frederik Gottsholm. Der var vi ellers lige ved at lade hammeren falde og sige, det var altså kun 7 spring, men han læser os. Han bluffer. Han når simpelthen lige at tælle. Ellers er det fordi, han er tæt på banen. Ja, uanset hvad. For han lavede udspring på en ukonventionel, men lovlig måde. Frederik Jørgensen. Ud af strak fuld igen. Ja, ikke igen, men det gjorde han også sidst. Jeg så ham springe. Han holder niveau. Ja. Han er bare mega stabil for tiden. Altså, jeg tror, at de sidste tre konkurrencer, vi har kommenteret, der har han lavet begge de her øvelser, han lige har vist, lige så sikkert som, ja, som den næste. Han må også være ved at have skrabet så nogle VM-VGC-point sammen, når han er så stabil, tænker jeg. Ja. Men det skal vi også se nærmere på et tidspunkt. Det må vi hellere. Alexander Bredevig. Ud af strak fuld. God fart. Lukket fuld. Ja. Fint.
Ja. Vi så jo i hold-DM videoen, at han prøvede at køre ned til en lukket fuld rudi. Og det var jo altså efter den her konkurrence. Ja. Som sagt, så har de helt store slutspring ikke lige helt siddet der, så det har sådan lige været lidt øst og vest, hvad han skulle have på i slutningen. En lille høj whip der fra Kasper Weie. Der var den. Han har været nede og tjekke scoren. Yes. Det var han, der blev lukket den første, han lavede. Den var til gengæld strakt. Den han får sat på her, meget nydelig. Lidt høj der. Ja. Jeg ved, det var, at han lige fik armene ind til kroppen igen, inden han lavede den næste whip. Men dropstrakten, den er fandme pæn. Det må man sige. Nydelig øvelse. Han knusen. Ud af en dropstrakt igen? Ja. Det vil jeg jo påstå, den er. Enten så vil han øve sig i at købe ud af dropstrakt. Det er også den underkendt den første, han laver. Men den første var det helt strakt, så vidt jeg husker. Var det bare Trensen, der var lidt knas med? Ja, det tror jeg. Han er nok bare i gang med at øve sig på den. Vi sagde jo også, den så ny ud, så det er bare med at få nogle reps ind. Bedre end første omgang i hvert fald. Ja, må det må man sige. Og det var sjovere at lave den, end at whip ned til en dobbeltstrikt, eller hvad man... Så har. Det var jo forbundsmesterskabet, som var kvalifikation, som sagt, til... DM-finalen. DM-finalen den 10. juni. Og, i Brøndby, hvis man nu skulle være i nærheden. Ja. Der skal man endelig komme ind og se. I kan se, de 8 øverste her er udtaget, eller kvalificeret til finalen. Martin Appelgaard, Magnus Lindholmer, Jeppe Lundby, Frederik Bækhøj, Simon Bostal, Frederik Skåning Jørgensen, Mads Hansen og Adam Winter. Tillykke til dem. Stort tillykke, må jeg sige. Vi glæder os til at se, hvad de disker op med. Helt vildt. Og hvis I er heldige, så næste gang... Så får I lov til at se VM-udtagelse 2. Yes. Det her, det var jo VM-udtagelse 1. Der som, kommer lige lidt derfra. Ja. Og det kan vi lige nå at køre ind, før der er DM-finale. Ja, så vi prøver at nå det hele. Og så skal I altså også lige prøve at se det hele, så I er up to date. Yes. Godt. Vi ses næste gang. Tak for nu. Hej.